Kan I mærke det? Det er ligesom om, man bare får mere og mere lyst til at holde jul. Det gider jeg i hvert fald godt. Lad os håbe, at giden når hele vejen rundt, så balancen er genoprettet, og vi snart kan slappe af, efter at have givet en hel masse julehalløj. For flyvende lopper og høtyve uden tænder. Jeg kan mærke, at de nisser de har fået brugt en ny gid. Jeg kan mærke det hele kroppen. Hvad med dig, din modbydelige elev? Jo, det gider jeg godt. Det kan jeg godt. Ja, men ved du hvad? Det skal de ikke få lov til at slippe afsted med. Vi stjæler gryden, så den er væk. En gang for alle. Vi destruerer den. Det gør vi. Ja. Få fat i gryden. Det vil jeg godt være med. Kom. Så kører vi ud på Fynsværket og smider den i en kæmpe stor ovn derude. Gryden er væk! Ja, er det ikke bare typisk julekalender? Lige når man tror, at julen er genoprettet, og julefreden endelig kan sænke sig, så kommer de onde tilbage og spolerer det i sidste øjeblik. Men okay, hvorfor skulle du ellers gide se det sidste afsnit?